for the walking carpet. Breaking news. I stedet for, at I får en smagsprøve for dagens episode, så kan vi breake, som ikke de første, at der kommer en ny Captain America-film. Det siges der. Captain America 4. Og det er ikke helt tilfældigt, at det snakken går her, sjovt nok et par dage efter, at den sidste episode af FAV, og det står for The Falcon and the Winter Soldier, havde premiere. Det, som Marvel-fans de kan glæde sig over, hvis man kunne lide FAV, og det var The Falcon and the Winter Soldier, det er, at FAV's showrunner, Malcolm Spellman, er sat til at være head of writer and creator af den her nye Captain America 4-film. Hvad siger I til det? Vidste I det? Jeg har kun set overskriften. Ja, jeg vidste faktisk ikke. Du vidste ikke? Nej, det, det er nyheder for mig, og jeg synes, det er fedt. Mm. Og jeg stod faktisk og tænkte, det kunne være fedt at få en ny Captain America netop med Sam Wilson. Og hvad hedder det? Det her nye take på ham, som vi lige har fået. Ja. Så det glæder jeg mig til. Perfekt. Og med den, så skal vi nok uddybe det her. Men det gør vi til sidste episoden, så bliver hængende indtil da. Roll that intro. Jamen, goddag og velkommen til denne uges episode af Filmhulen. Vi afslutter vores snak omkring FAV, og det var ligesom jeg sagde i introen, det er The Falcon and the Winter Soldier, som består af 6 episoder. Vi har set sidste episode for lidt under en uge siden, og det har I formentlig også. Hvis I ikke har set nogen som helst episoder, så bliver det hængende at få hele serien spoilet. Vi får en god snak. Vi har en gæst med igen, Jens Moseholm. Du får lov til at præsentere dig selv lige om et kort øjeblik. Vi er jeres værter, Lars Åbom, Morten Dolberg. Og I kan følge os på vores forskellige sociale medier. Facebook, der er det Filmhulen. Instagram, der er det også Filmhulen. Fordi vi har fået navnet Filmhulen tilbage. Eller vi har aldrig haft det, men vi har fået det på Instagram. Og Morten, han forlader butikken. Skal vi bare rulle videre? Ja. Morten, han løber. Jamen, det er anledning i, at du jo kan tage teten, Jens Moseholm. Velkommen til. Jo, tak. Jamen, det er mig. Jeg er tilbage. I kender mig. I elsker mig, forhåbentlig. Det håber jeg, det gør. Måske. Måske. Skriv okay. I beskrivelsen eller i kommentarfeltet, hvis I elsker Jens Moseholm lige så meget som vi gør. Det er godt. Vi har jo Filmhulen udnævnt dig lidt i fællesskab med Far Cigar, tegneserieeksperten Jens Moseholm. Og kan du prøve at sætte nogle ord på, hvorfor lige tegneserier? Jamen det er fordi, at jeg har læst tegneserier, siden jeg var et barn. Det har altid været en stor, stor interesse for mig, så det gjorde egentlig, at jeg fik arbejdet som tegneseriedude i Far og Cigar i sin tid. Og selvom at jeg er gået på deltid og skal starte på uddannelse nu her, så er jeg stadig anset for at være ham, der har mest styr på de amerikanske tegneserier. Okay. Er der en favorit genre? Altså, nu har vi jo DC, vi har Marvel. Hvilken en er du mest mod, eller er det et ondt spørgsmål? Den er svær, fordi at jeg elsker begge dele. Jeg tror faktisk tegneseriemæssigt, så vil jeg næsten sige DC, fordi at jeg synes bare, at de har haft nogle federe og større storylines. Ja. Marvel er ved at komme godt efter det med deres King in Black, sådan Venom, rigtig fed Venom storyline, og okay. Absolute Carnage, der var for nylig. Det er super fedt, men DC, de har bare været i mit hoved lidt mere consistent omkring det. Okay. Er der en storyline inden for tegneserier, både DC og Marvel, du gerne så filmatiseret eller tv-serieret? Ja, det er der faktisk. Jeg vil et eller andet sted, hvis vi kunne få vores sådan R-rated Venom-film, okay. Så vil jeg elske at se en... Jeg synes, jeg faktisk elsker at se netop den nye Venom-storyline, der ændrer på symbiotes og deres origins på en rigtig, rigtig fed måde. Og derudover, så, hvis det er så fra Marvel, jeg vil elske sådan noget. Fra DC, så vil jeg faktisk elske en Court of Owls. Der er allerede en animeret film, den er også ganske fin. Men jeg tror, sådan en serie på Court of Owls med Batman, sådan en etableret Batman eller et eller andet, det kunne være volderfedt, for der er rigtig meget til den. Anime-serien, eller filmen er også god. Ja, den er faktisk nemlig rigtig, rigtig god. Hvordan er det, fordi at der er jo rig mulighed for at se en masse filmatisering af mange af folks favorit tegneserier på film, så bliver det tegnefilmudgaven. Hvad er det, der gør, at vi som ser bare rigtig, rigtig, rigtig godt kan lide at se dem som mennesker? Sådan i forhold til sådan
tegnefilmserier og tegnefilmfilm. Yeah. Fordi der er jo mange, altså inden Justice League fra 2017, så havde vi jo faktisk haft rigtig mange Justice League-film. Det var bare tegnefilm. Det er rigtigt. Men det er jo en film. Det er jo skrevet og produceret som en helt almindelig film. De er super gode, de der DC-animerede film. Jeg tror også, det er fordi, at du ved, det er let at opsluge, det er let at consume, når du har interessen for en superhelt, men ikke lige har budgettet for at starte en hel reol af tegneserier, som jeg har. Så er det måske meget cool at, sådan at sige, jeg kan stadig få opbygget universet af det her, og få en stor forståelse for det, og uden sådan at blive forvirret over, hvor jeg skal starte henne. Det er specielt en af de helt store ting. Det var bare, jeg havde bare lige... Jeg brugte hænder tilbage igen. Ja, nej, det var fordi jeg fik en tanke, fordi at børn, de kan, identificere sig med tegnefilm. Jeg kan huske, da jeg så Justice League, lad os bare tage det som eksempel, da jeg var helt lille. Batman er det allerførste, jeg kan huske, jeg så af tegnefilm. Jeg kan godt, altså min fantasi kan godt gøre, at jeg identificerer mig med de karakterer i en tegnefilm. Det bliver sværere, når man bliver voksen, fordi ens fantasi nu går ned i skraldespanden. Ja. Hvor at, hvis man kan filmatisere det, så får man lidt af den der børnebarnagtighed, som man genkender fra, da man var lille, får man måske bedre tilbage ved at se real life human beings, være Superman og Batman og whatever. At det så er CGI det hele alligevel, og det er bare en sofistikeret animation, det er lige meget. Ja, jeg tror, du var fuldstændig ret, faktisk. Ja, jeg tror faktisk, det er ret spot on, det der. Fordi ved at det er skuespiller... Hvad fanden lavede jeg? Skulle bare have læst videre, mand. Ja. Pis. Jeg forstår bare mennesker. Det er den er autodidaktisk psykolog til, du har. Den er efterhånden ved at være autoriseret nok til, at den ikke behøver at kalde den autodidakt. Det er så fint, jeg har min turtleneck på i dag, og solbriller. Det er så fint. Du er faktisk mere psykolog, end Morten er. Morten, han har talerne til det. Du har outfittet til det. Hvorfor identificerer du dig med Batman? Hvorfor lige Batman? Mister du dine forældre? Hvordan reagerer du på, at jeg siger Martha? Oh god. Nå, skal vi hoppe lidt tilbage til Marvel igen? Ja, det er en god idé. Vi afslutter som sagt Fav-serien, hvor vi snakker de sidste tre episoder. Det er for dem, der ikke lige ved det, så er det episode 4, 5 og 6. Super. Hvem har lyst til at tage teten om, hvad er der sket siden sidst? Det kan jeg godt gøre. Perfekt. Det var helt frivilligt. Det var da dejligt. Det var 100% frivilligt. Faktisk, bare den næste episode fra over, vi slap sidst, episode 4 der. Holy shit. Ja. Vi jagter videre på The Flag Smashers, for nu kan jeg faktisk huske, hvad de hedder. Mm. Hvad hedder det? John Walker, han ender med at tage Super Soldier Serumet, formår lige at finde noget. Den sidste, der er. Ja. Så han ender med, selv med at blive supersoldat. Finder vi ud af sådan ret sent i episoden, mener jeg nemlig, at han endelig har taget det. Rent historiemæssigt og sådan Captain America-mæssigt, meget, meget, meget vigtigt øjeblik, at han tager den. Lige præcis. For hvad der sker senere hen. Det er meget vigtigt nemlig. Hvad der nemlig også sker i den her episode, det er, at John Walkers gode kammerat, jeg tror, han hed Battlestar. Battlestar er det hans, i hvert fald hans tegneserienavn. Ja. Han dør desværre til en af de her Flag Smashers. Jeg tror faktisk, det er hende lederen af dem. Ja, Carly. Ja, Carly der, der dræber ham. Og fordi, at, sjovt nok, han var en normal menneske med fedt grej, men han var en normal menneske. Det glemmer man nogle gange, når man er superhelt. Det er det. Gud, der findes også almindelige mennesker. Det er ikke alle, der kan overleve det her. Sparke en hårdt og røgne i en betonvæg. Lige præcis. Det var man det. What? Ja. Det viser sig, at det kan dræbe de fleste mennesker. Nå ja. Og, men Simon kan godt holde til at få skjoldet fyret ved 100 km i timen lige i hovedet. Lige præcis. Det er også Simon. Han er sej, han er tysk. Han er en tysk producent, det holder. Lige præcis. Men, men det, der simpelthen sker, er, at Battlestar dør, og John Walker går apeshit på en af de her Flag Smashers, fordi han forlanger at finde ud af, hvor hende og Carly er, og ender simpelthen med at tage Captain America Shield'et i et voldfedt moment. Fucking fedt. Og fucking decapitate. Man ser det ikke helt, for det er stadig Disney, men stadig blodigt skjold decapitate den her fyr ved repeatedly at slå det ned i halsen på ham. Når du lige er færdig med resuméet af dem alle sammen, så vil jeg gerne starte med at sige noget, fordi 100 p. Det er den første point, det er nemlig. 100 p. Ja. 100 p. Og, så bliv hængende. Lige præcis. Stay tuned. Og derudover, så kommer episoden efter, hvor vi samler op direkte efter, hvor Falcon og Winter Soldier, de bliver simpelthen nødt til lige at stoppe ham her, fordi hvad fuck laver du? Vi har en fed fight scene, de stopper ham, og han bliver sådan apprehended og skal stå for court martial. Ja. Ja. Den fight scene mellem Falcon,
ikke mellem Falcon og Bucky, men Bucky Falcon mod John Walker her, er nok seriens bedste kamp. Ja. Fordi man føler, her er saksusen meget på spil. Lige præcis. Det er så fedt. Og ja, Falcon får ødelagt sine vinger og alt muligt, og det er John Walker får brækket sin arm. Det er mega fedt. Men som jeg synes er lidt... Det du skal ikke tale den ned. Nej, det er sådan lidt, at de har alle sammen fået det samme Super Serum som Captain America. I virkeligheden er det en bedre udgave af det samme Super Serum som Captain America, han også fik. Captain America i kamp mod Thanos, som er en gud, der leger med Hulk. Griber hans slag, holder til det ene slag efter det andet. Falcon og Winter Soldier godt nok med lidt jetmotor, ender med at kunne brække armen på John Walker. Altså, jeg siger ikke, det ikke var en fed kampscene. Jeg siger bare, i forhold til Falcon og Bucky, altså, hvor var de mod Thanos-agtige? Jeg tror også, det... Jeg tror også, det er sådan lidt implied, at den er meget mere diskret, den her. For jeg insisterer på, at jamen, Captain America er stadig... den originale Captain America, Steve Rogers, er stadig den bedste supersoldat. Vil jeg insistere på, men det er også fordi, at han laver bare alt det seje shit. Bucky, han er så stille og rolig ved at være der. Ja, han er blevet ret cool, Bucky, der. Han er blevet virkelig cool. Men hvis vi lige hurtigt, inden du fortsætter resuméet, som hvilket er, det fungerer sindssygt godt. Lige for at følge op på det her med kontinuitet, i forhold til, der er ikke helt, det stemmer ikke helt overens på, hvad det her serum, det gør. Hvis man lige skulle tage, let's fix this plot hole, brillerne på, så kunne man argumentere for, at der bliver sagt, den nye serum, der siger, det bliver ikke de her bulky bodies længere. Det optimerer din krop. Kunne det være, at det så også betyder, at knoglerne ikke nødvendigvis... Altså, du ved, det er bare styrken, der bliver bedre, og helingsprocessen i din krop bliver optimeret. Det kunne sagtens passe. Ja, men du får ikke den hårde skal og alt det her. Nej, helingsprocessen måske heller ikke så meget, for han går alligevel med sådan en hvad hedder det? En slynge. I en halv episode. Hvor Captain America, han bliver skudt og flænger, og vi strammer bare ind, og så videre. Ja. Men det er måske også et spørgsmål om tiden, fordi Captain America er jo fra under 2. verdenskrig, hvor der var sgu ikke så meget hyggen hej om det, hvor John Walker, han er sådan lidt den her moderne Captain America, hvor der må man gerne græde lidt en gang imellem. Den kan vi måske godt. Den køber jeg. Perfekt. Det er perfekt. Og hvad er det så senere i episoden? Jo, de får fat i skjoldet. Det er så fint. Og vi får en training montage, en feel good montage, hvor det bare er Sam og Bucky, der formår at hænge lidt ud og hjælpe Sam med hans families business der. Og så får vi den der training montage der, hvor nu begynder det kraftede, men nu skal Sam være Captain America. Må jeg sige lidt alligevel? Det er bare den... Jens gør det så godt, at der er plads til, at man lige kan komme en kommentar. Og det er jeg glad for, I siger. Det er fordi, den der træningmontage der er mega vigtig. Fordi den viser nemlig den mængde kraft, der er, når man kaster skjoldet. Så er jeg med på, at den burde flænse folk fuldstændig i smadre normalt. Ja. Men den træningmontage der viser nemlig, fordi at det man kunne undre sig over i afsnit 2 bliver det, hvor at John Walker, han kæmper mod de her supersoldiers op på de her lastbiler sammen med Bucky og Sam, hvor at han også kaster det, og hvor man egentlig så tænker, hvor har du nået at få den træning fra? Altså det er næsten 4 timer siden, at du fik skjoldet. Altså, du er soldat, ja, det er fint, det er Sam også. Hvorfor skal du ikke have træning? Men hvor er det så efter Sams træning, der er han jo nærmest Spider-Man med skjold, i hvert fald i forhold til mobilitet. Ja. Altså, han bliver jo let som en fjer og kan kaste af skjold her. Når man så ser Sam bruge det, er han også klart overlegen i forhold til John Walker i afsnit 2. Så det giver bare skide god mening, det her med, at jamen Sam, han træner og træner og træner og træner og gør virkelig en stor indsats for at mestre det her skjold her, og det ser man også i kampen, så der er tænkt over setup payoff i forhold til kampsekvenserne. Det synes jeg er mega fedt, små detaljer, man kan se forskellen i forhold til, hvordan godt klarer de sig egentlig. Ja, lige netop. Det er også en ting, jeg faktisk synes var egentlig var ret fed. Og det skal også i episode 5, det er en vigtig detalje, at de får fanget Simo, og hvad er det, Bucky han står med en pistol til hovedet, og Simo virker til at være klar til at tage det, hvor han så finder ud af, the gun wasn't loaded, og et ret fedt character development tidspunkt, hvor at, du ved, jeg tænker, at Simo måske lige fik lidt, du ved, havde en eller anden respekt for Bucky lige der, med at, okay, han er ikke bare en monster supersoldat, han viser noget, og han vælger at be a good guy. Han viser faktisk det humane, han har følt ikke, at supersoldier ikke har haft. Det er det.
Og det, som jeg faktisk var overrasket over, det er, at Simo er jo typen, eller typen, Simo er den, der har gennemskuet alt, før det sker. Lige præcis. Altså, det så vi i Civil War, det er det, de bruger filmen på at bygge op. Han er manden, der ved, hvad du gør, før du selv ved, hvad du gør. Lige præcis. Og det kom bag på ham. Det er det. Han var 100% sikker på, at Bucky ville skyde ham det øjeblik der. Det er jo det. Han stod jo nærmest i det der momentum, moment der, eller hvad hedder det? Monument. Monument, ja. Lige præcis. Hvor jeg formoder, at det har relateret til hans familie. Hans familie, ja. Så han var der for at sige farvel. Så det, jeg synes, det var et vold og fedt moment. Og igen også bare fordi, at der blev Simo, jo, han er stadig en skurk, ja. Men der fik han lige vist noget menneskelighed, som han nok havde brug for. Og så, ja, så kan man have ham, som måske en af den næste Loke, sådan være ham der, vi egentlig godt kan lide. Ja. Som måske ender med at blive en anti-held på et tidspunkt. Det kunne være fedt i hvert fald. Det var det, vi sagde i sidste episode, at det ville vi rigtig gerne se. Lige præcis. Og vi sagde også, at han ikke blev skurken, jo. Lige præcis. Eller en vis person ja. Sagde, han ikke ville være skurken. Og det skete selvfølgelig ikke. Nej. Det er jo det. Det er jo det. Så good on you. hvem snakker vi om? Morten Dahlberg. Hvad var det så? Jo, så var det... Jamen, så er vi sådan set ved episode 6 nu. Ja, så er vi ved episode 6. Sam får et nyt suit i slutningen af 5, og det får vi endelig at se i episode 6. Det er nemlig straight out of the comic books. Sam Wilson, Captain America... Og han har fået vibranium wings, han har skjoldet, han har the stars and stripes, og han går bare til den. Ja. Og det er en stor chase-kamp, hvor det er flag-smashers sidste angreb, og de prøver at skaffe en masse gidsler og dræbe en masse gidsler. Og vi finder også herude af, at i løbet af alt det her sker, at... hvad var det, hun hed? Hende agenten der, vi mødte tidligere. Ja, det er Peggy Carters... Agent Carter. Hun bliver kaldt Agent Carter. Ja, hendes niece eller et eller andet, ja. Ja, Agent Carter der i hvert fald. Eller Carter der, finder vi ud af. Åh, hun er i virkeligheden The Power Broker, en eller anden evil... Wow, hvor var det en overraskelse. Det er ikke set godt med! Det var også bare, der, altså, hun i løbet af episoden smelter en makkers ansigt med et eller andet experimental weapon. Ja, what? Okay, hun er ond. Hun spiller ikke helt efter reglerne længere. Ah, okay, she turned evil. Jeg vidste, hun havde et eller andet med powerbroken at gøre, men at hun sådan fuldstændig bare var, det havde jeg faktisk ikke set. Nej, den kunne have gået to veje. Jeg er enig med Morten, jeg var ikke overrasket, da de afslørede det, men jeg var sådan, jeg havde forberedt på to udfald. Enten så var hun The Powerbreaker, eller så var hun Powerbreakers højre hånd. Jeg troede nemlig, det var højre hånd, og det var jeg 100% sikker på. Og så kom jeg lige til den der, nå, okay det var ikke det, jeg havde sat mine penge på. Men fair nok, altså det er sådan en, den vender vi tilbage til i afsnittet, for det er sådan noget, den vil jeg ikke sige nu, den tager vi. Ja, og vi får den her mega fede chase, og Sam Wilson er en badass, og Bucky er også en badass, og John Walker kommer tilbage, fordi han skal stadig have sin hævn over Carly. Og han har bygget sit eget skjold, bare af stål den her gang. Altså, han lever virkelig op til sit navn Discount Captain America. Lige præcis, det gør han virkelig. Og han skal stadig have sin hævn, så han vender tilbage, og han kæmper mod de her Flag Smashers, men vælger trods alt i sidste sekund at gøre det rigtige. Han har muligheden for at jagte Carly, eller redde de her civile, der står ved at falde ud over ledge af en art i sådan en truck. Og han vælger simpelthen at gribe trucken og prøve at stoppe det at ske. Så nu bliver han pludselig en okay makker. Nu er han faktisk en rar fyr. Det snakkede meget af Jens om lige inden vi gik i gang, at det var som man var lidt irriteret på forfatteren, eller manuskriptforfatteren, og man var også sådan ret cool. For det eddermame, fordi man tror jo på, at han har noget godt i sig efter den scene der, i den episode der. Man er sådan, hvordan kan det lykkes? Nogle ser, at de bruger en halv sæson på at få omvendt en karakter. Du bruger 10 minutter. 10 minutter, så er du bare nice. Ja, for jeg har sgu også lidt ondt af dig. Ja, og så, du ved, så igen kæmpe fight med alle Flag Smashers fortsætter, og de civile bliver reddet, når Sam Wilson lige når at komme ind i sidste sekund. Han træder så, det går så videre til, at han jagter Carly der, og formår corner hende, men hun er sammen med Carter, og det er der, man får afsløring, at hun er The Power Broker. Men hun er simpelthen klar til muligvis at dræbe Sam. I hvert fald så viser det sig, at hun ikke... Hvad hedder det? Sam, han prøver ikke at kæmpe igen mod hende, for han prøver at få hende til at se lyset. Meget true hans character. Ja. Men det er simpelthen er Carter, der hun får en pistol og peger den mod Sam, der skyder Carly. Lige så meget for, hun ikke skulle sige mere, end hun lige vi vinder begge to her. Lige præcis. Så det var et perfekt setup til, at Carter lige kunne skyde Carly der.
Og er det ikke sådan klassisk CIA-ting, det der med, at for ikke at afsløre noget, så sker tingene lidt, så det er lige til hvor, altså sådan CIA-filmagtigt. Lige præcis. Noget, uden at afsløre for meget, så kan man holde sig lidt i skjul. Ja, lige netop. Ja, lige den der. Skyde dem rigtige på det rigtige tidspunkt. På det, rigtige det er det. Ja. Ah, but I couldn't let it happen. Ah, man, ja. Yeah, I'm sorry, but I had to. Og jeg blev også skudt. Ja, okay, fair nok. Det kan jeg sgu godt se, Carter. You evil bitch. Manipulating bitch. Ja. Og så godt til, at vi alle har det godt. Vi har en sort Captain America, og den tidligere sorte supersoldat, han får endelig den respekt, han fortjener. Der må jeg indrømme, der begyndte jeg, måske, jeg ved ikke, om det er, hvad hedder det, afrikanergenerne mine, der lige sådan begyndte at snøfte helt, men kæft, mand, jeg blev meget sentimental lige der. Ja. Det var faktisk en rigtig, rigtig sød scene med, at han lige får et monument til sig, og nu skal alle huske, at der var en sort supersoldat, som faktisk gjorde en hel masse for USA. Men også bare, fordi det er et stort øjeblik, fordi at hans karakter kunne hurtigt være sådan en, vi skal lige bygge noget op, og så glemmer man ham lidt. Lige præcis. At de viser respekten, vi skal også lige få afsluttet hans story arc. Lige præcis. At han får også det, han går og drømmer om. Jeg blev så lykkelig over glemt. Det, fordi jeg synes, jeg havde, et eller andet sted havde jeg bare de mest sørgelige vibes. Også tidligere, hvor han forklarede den, der burde ikke være en sort Captain America, because America doesn't deserve. Ja. Hvad hedder det? Fordi at, hvad hedder det? Hvem skulle være det? Fordi at, fuck America, man. Ja. Men så alligevel gør han det, og formår at give den her egentlig gamle sure mand tår i øjnene, og gør ham glad til sidst. Ja. Og inden vi lige når videre, så vil jeg lige hoppe lidt tilbage i tiden og sige, jamen vi har jo selvfølgelig en struktur, og det er Morten, der har serveret dagens struktur. Vi har lavet et kort handlingsforløb. Det er lige præcis det. Et kort handlingsforløb. Så laver vi lige en kort runde, hvor vi ligesom snakker om, hvad synes vi? Så snakker en snak om rammerne for serien. Gør vi det? Har vi ikke lidt snakket det? Jo. Ja, det tror jeg. Ja. Og så lidt det her med, hvordan passer den med tegneserierne? Og så lidt, hvad forventer vi fremadrettet? Der kommer selvfølgelig ikke flere episoder, men det var det, vi snakkede om til start med. Der er semi-annonceret en Captain America 4, så det runder vi episoden af med at snakke. Hvad forventer vi herfra? Jeg vil gerne starte med runden, og jeg vil egentlig gerne starte med, du nævnte den selv, det her med John Walker, der slår den her Flag Smasher personligt ihjel med hans skjold. Vi har Bucky, der... Nej, det er ikke Bucky. Hvad er det nu? Scenen, hvor der er en, der prøver at rive et eller andet... hvad fanden er det nu? Nå, det var lige meget. Jeg kan ikke huske scenerne sådan helt specifikt, men lad os bare tage John Walker-scenen der. Yeah. Det er jo den samme Captain America-scene i Civil War mod Iron Man, hvor Captain America han bliver ved med at slå sit skjold ned. Det er nemlig rigtigt. Hvor at han kan off Iron Man og Tony Stark, men han vælger at gøre det humane og ikke gøre det selvfølgelig. Og det er klart, fordi det vil sige, at Rogers aldrig nogensinde gør. Men det er bare, du har... alle scener fra alle Captain America-film, og jeg er ret sikker på, at det er specifikt Captain America-film fra First Avengers Civil War. Nej, First Avenger, Winter Soldier og Civil War til sidst. Jeg er ret sikker på, at det kun er de tre film, der er fyldt med referencer, eller ikke referencer, men en til en scener i farveserien. Yeah. Jeg kan ikke huske alle scenerne, men der er også en hvor, fra den scene igen fra Civil War, hvor Bucky han prøver at rive korn ud af Iron Man-suitet. Den er der også. Der er scenen på et tidspunkt, jeg kan faktisk ikke huske, hvilken scene i farve det er, men hvor Steve Rogers står og holder en helikopter, og så landingen står han sådan og flexer sin store biceps. Vi har en lignende scene med Bucky i farve også. Ja, og det er der hele vejen igennem. Reference på reference på reference. Det er ikke nok med, at jeg synes, det er mega fedt. Det er også rent sådan, hvad kan man sige, historieopsætningsmæssigt i forhold til, at nogle af de ting, Sam siger, og noget af det, Sam han gør, både så i sidste afsnit 6 om Captain America, jamen det er også det her med, at han tager mantlen videre. Det handler lige så meget om både Puckys udvikling også, men John Walker, som der ender slutter af med at blive den her US agent, er jo, som vi snakker om i sidste afsnit, jo en, hvad kan man sige, tegnesager, ja, pangdang, eller hvad kan man sige, han er modsætningen til Steve Rogers Captain America. Og det er jo også det, de sætter op i den her. Og ved at have den her en scene næsten med Captain America-filmene, jamen så kan du karaktermæssigt se forskellene på dem også.
at for eksempel, at vi tager scenen igen, jamen John Walker, han offer den her Flag Smasher agent, hvor Steve Rogers, han jo selvfølgelig ikke gør det, og det passer godt til deres karakter, også fremadrettet det her med, at John Walker, han bliver den her, ja, US agent, altså han er en mand af staten, hvor at Captain America var sin egen mand, og mente, at hans egen beslutninger ville i sidste ende altid være de bedste. Det er det. Jeg blev også så glad, da jeg så, at han blev US agent der, fordi det, igen, det der med, at de 10 minutter, så er han pludselig bare en nice marker, og det er sådan lidt, ja, du fortjener også lidt en optur at være, at være en superhelt, så der måske lige er en antihelt, som gør det rigtigt, men nogle gange med nogle lidt lumske metoder. Ja, man kan sige det, altså, man kan sige, kerneforskellen i forhold til Steve Rogers og John Walker. Der er en rigtig dejlig hund her, der humper mit ben. Ja, ja, men det er vores hund. Hans medicinske kastration er stoppet. Nej, men man kan sige, kerneforskellen på de to er jo, at Steve Rogers, han tager ansvar for sine egne handlinger, hvor John Walker, han ikke har noget ansvar. Altså, han lægger ansvaret over på staten, eller staten tager ansvaret for ham og siger, du skal bare gøre sådan noget, no questions asked, ligesom da han var en soldat. Og det kan man sige, det er jo den forskel på de to. Så John Walker, han bliver jo aldrig nogensinde, han bliver aldrig rigtig ond, men han bliver heller ikke rigtig god. Han gør lige det, præcis. Han bliver bedt om. Ja, det er det. Og så er det også en fed lille kontrast, det der med, at men når det kommer til stykket, så er han trods alt stadig et godt menneske. Han laver bare, men i den gode sag, det vil så sige USA's Sags Tjeneste, så laver han bare nogle måske lidt... Ikke så gode ting. Ikke så gode ting, præcis. Jeg synes faktisk også, at Wilsons Captain America formulerer det egentlig ret godt og ved en sætning. Jeg kan ikke sige en ord for ord, men han siger... Ja, det er jo lidt. Han siger, at han mærker ligesom presset og det ansvar, man skal leve op til som Captain America, og så klipper de over på en sådan reaction-skud fra John Walker, hvor man er sådan, det er jo præcis ord for ord, det han føler, og det ansvar, og den mistillid, eller i hvert fald en misforståelse, han har følt gennem hele serien, altså al den tid, han har været Captain America, at jeg vil bare gerne gøre det bedste, men folk vil ikke forstå det, og folk vil aldrig nogensinde kunne forstå det. Hvor så den nye Captain America, han forstår måske bedre det, men jeg skal ikke være en kopi af Steve Rogers, jeg skal være min egen, jeg skal repræsentere noget nyt, og det var det, ligesom det han måske har svært ved at finde, eller i hvert fald finde ud af, hvad han skulle repræsentere, for han prøvede at være for meget den samme. Lige præcis. Det er lige det. Men det, jeg også synes, der er fedt ved den her serie her, det er, at den tager hele tiden det her gode og det onde og siger, fuck dig. Der er ikke noget, der hedder godt og ondt. Altså, det her, det er en verden af nuancer. Yeah. Og der er ikke nogen i den her serie her, der har mere ret end andre. Og det er jo også det, det er jo så sjovt nok. Det, den nye, altså Falcon, han siger i hans tale til sidst jo, til de her kære politikere her, det er at sige, jamen lad nu være med at se The Flag Smashers som terrorister, fordi at det er jo, hvordan tror I, de ser på jer nu? Altså, det er jo derfor, de gør det, fordi at de taler om jer som terrorister. Og det er jo en direkte pendant til... Ja, verden, vi ser det i dag, men politikken i det, han siger, er jo også en pangang til dansk politik, som det kunne være alt muligt. I stedet for hele tiden at se på oppositionen som dem, der gør noget skidt, og hele tiden siger det forkerte, så snak dog for helvede sammen og arbejde sammen om en fælles løsning, i stedet for at hele tiden skal være os mod jer. Og det er også bare, altså det er jo sådan en ideologisk måde at se på tingene på, det er med på, men det er altså, det er bare så virkelighedsnært til rigtig, rigtig mange landes styrer. Så super relevant serie også. Sindssygt relevant. Ja. Altså overraskende relevant. Jeg tror, at mange vil genkende til, at bare det her, de tog racisme op. Var sådan, okay, det gør det alligevel. Og så det her politiske budskab med, at det her, vi har overmagterne, hvor vi alle sammen bare sådan, lad dem styre. Men vi glemmer nogle gange at stille spørgsmålstegn til, hvem er de egentlig? Forstår de overhovedet de beslutninger, de skal tage? Det gør de ikke altid. Det gør de nogle gange, men det er ikke altid, de gør. Sindssygt relevant. Nu, det var en kort runde med, hvad vi synes. Det bliver altså en lidt længere runde med, hvad vi synes. Fordi at jeg nævnte det i forhold til, hvad den hedder, WandaVision, og jeg nævnte det med de første tre afsnit af Farve, og nu nævner jeg det igen med de sidste tre afsnit. Marvel balancerer virkelig på kanten for, hvad de kan tillade sig med serier, og deres film, og hele deres univers er. Fordi at den her serie her slutter... Altså selvfølgelig action-packed, og den har også en closure og sådan noget, men det går meget stærkt til sidst. Altså, de tager nogle ting for givet, som man normalt godt kan ved en tv-serie, fordi en tv-serie kan godt bare slutte sådan mega åbent. Bare sige, ja, det gør vi bare, blum, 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 fordi der kommer en sæson 2. Ja.
Og det gør der sikkert også i den her. Men jeg tror, altså det er jo ikke en sæson 2 i en normal forståelse. Det bliver jo et eller andet Captain America 4. Ja. Marvel, de tager måske deres fanbase for givet. Det her, det har jeg ingen tal på. Jeg aner ikke en skid om det her. Det er bare den personlige følelse, jeg havde, da serien var slut. For jeg sad faktisk med sådan en øvfornemmelse, da den var slut. Nå. Og det er ikke, fordi jeg synes den var dårlig eller noget som helst. Det var fordi, at jeg sad og tænkte, jeg ved ikke, om at der kommer en sæson 2 den her. Jeg stoler på, at de ved, hvad de laver. Men hvis jeg så isoleret på den serie her for sig, så sad jeg med en øvfornemmelse til sidst. Og jeg stoler på, at de ved godt, hvad de laver, og der kommer mere, og bla bla bla. Men man, jeg sad lidt tilbage til den der. Nå, der er eddermame mange spørgsmål, jeg sidder med lige nu, som jeg overhovedet ikke har svaret på. Men det går på den måde også rigtig fint tråd med, hvordan Marvel de laver deres film på. At du kan ikke bare lige tager vi lige Infinity War og smækker den i, så sidder man sådan, what the fuck er det, der foregår? At de er der, hvor vi sådan tænker, nu har vi sorteret den almindelige filmgænger lidt fra. Nu er det fansene. Det var også det, Kevin Feige har meldt ud for 2 års tid siden, at jamen, fase 4, der bliver vi altså mere specifikke, og der er det til dem, der følger med. Så jeg kan sagtens forstå, hvad du mener også der med, jamen okay, der er mange spørgsmål, der ikke er blevet besvaret. Jeg går ud fra, at der kommer en sæson 2. Hvor man så bare heldigvis som fans af Marvels univers her, kan sidde og tænke, jeg ved ikke, hvad det næste er, men jeg ved, der kommer noget nyt på et tidspunkt. Kan jeg vide, hvad det så er? Helt enig. Der følger op på det og svarer på spørgsmålet. Jeg er helt enig, og det er også sådan, og det er lidt det samme med Zack Snyder-verse egentlig led lidt af. Det er det her med, at have nu tålmodighed. Vent nu og se det samlede billede. Problemet er, altså jeg siger ikke, at Zack Snyder's film var dårlig, men problemet er bare, at hvis man dør hen på vejen, fordi man ikke synes, at det er fedt hele tiden, det man får, så det er ærgerligt, at man så jamen, det du får er egentlig bedre, hvis du venter med at se serien til filmen også er der. Forstår I, hvad jeg mener? Jeg forstår, hvad jeg mener, ja. Og igen, det er ikke, fordi jeg synes, filmen og serien er dårlig overhovedet, men jeg sad lidt sådan der med, at altså, folk skal nok se Marvel-filmen, det er slet ikke det, men for folk, der er... Nej, du svarer faktisk ret godt på det, Lars, fordi folk, der ikke er inde i det, de kommer ikke ind i det. Altså, jeg tror ikke, der er nogen, der ser Favre-serien eller ser WandaVision og ikke har set det andet og bare hook nu. Dem er der meget, meget få af. Det tror jeg, at Kevin Feige har fuldstændig ret i. At det er præcis. Og det var derfor, jeg tror, fordi lige starten var jeg lidt tvivl. Hvorfor er det, vi starter ud med WandaVision og ikke The Falcon and the Winter Soldier? Fordi objektivt set, så er Favre en mere seervenlig serie end WandaVision er. Det er det virkelig. Men det er fordi, at Favre netop, den bygger på noget, hvor der er så mange films historie bag, og den leder videre til noget, der er vildt, hvor WandaVision, bevares, den fortsætter en storyline, som der har gået mange film tilbage, men den er nemmere at sætte i, og så er det en ny oplevelse, det er noget sitcom, og det er lidt sjovt, og der er der er en heks med, og sådan lidt. Den er lidt lettere ved at stå på egen ben, lige præcis. End Favre. Ja. Jeg synes, det var en super fed serie, men vi snakkede faktisk også allerede lige kort før vi begyndte her, om at det kunne sgu godt lige i mit hoved også have brugt en ekstra episode. Fordi at der er netop også, som du også siger, de der spørgsmål, der ikke bliver besvaret, og det er netop også Marvels ting med, at vi har ikke besvaret på det, fordi at så har vi noget mere at arbejde med senere, og det er også super fint, men man står også bare trods alt stadig tilbage med den der følelse af, okay, det var fedt, men allerede slut. Virkelig den der, at det allerede slut. Lige præcis. Virkelig. Det føler lige, det startede. Ja. Altså, de her 6 episoder, ja tak, det er gået stærkt. Yep. Ja, og det er også, fordi der har været enormt meget, der har været rigtig meget ingenting i det. Altså, der har været, det passer ikke helt, for der har været en masse karakteropbygning. Ja. Selvfølgelig har der det, men det er sådan lidt, afsnit 6 er bare sådan lidt, ja, nu starter vi. Nu har vi den nye Captain Falcon America, Black Falcon America, som som vi gerne vil have ham, og som vi nu skal vi bare se ham, og vi har Bucky, som er den her den pussy fætter, der kommer til at familiefødselsdag og score alle singlerne og mega akavet. Altså man har det man gerne vil have, og så slutter det. Ja. Men det synes jeg er ret typisk egentlig, sådan Marvel. Ja, det er det vel egentlig også, når man tænker over det. Ja. Men ellers, hvad er ellers tankerne? Jo, altså generelt set, meget fed serie. Der er, jeg tror, også lidt i anden halvdel, der var nogle volderfede scener, for eksempel i episode 5. Men rigtig meget af det gik også på, og det var fedt. Igen, fordi det er karakteropbyggende. Men det var også,
følte også, der var rigtig meget tid, der gik på det. Ja. Lige montagen synes jeg var nice. Men op ind til montagen der, efter alle tingene med John Walker, fordi det var faktisk mega fedt, det med John Walker. Og så lige det med Simo, det var også mega nice. Så følte jeg sådan lidt af tiden, at okay, vi dragger en lille smule, og der er mange, der synes det. Generelt om serien. Jeg synes lige her, der kunne jeg godt mærke det sådan lidt. Det er sådan lidt, okay, nu fatter vi har en feel-good montage. Det er okay. Så hvad med det der nye, hvad hedder det, Captain America Falcon Black Guy suit? Får vi det? Det gør vi jo så først i episode 6. Ej, jeg blev simpelthen så... det største tease, jeg nogensinde oplevede. Det sådan lidt, der kommer syvtet. Jeg ved, hvordan vi laver det. Er det vidt? Okay, det er slut nu. Vent en uge, Jens. Nej, Jens. Tag dig sammen, Jens. Far, jeg er sikker på, det var det, der stod. Suit. Jeg er sikker på, der faktisk stod fuck dig, Jens, i creditsene. Det er jeg også sikker på. Lige præcis. Det var, der er jo 6 minutters credits, ikke? Det var minut 4:53, hvis der er nogen, der vil finde det. Så står det sådan lige under Peter Jackson, så står der fuck dig, Jens. Ja, præcis. Du kan se det i baggrunden. Det står lige under, hvor der står fuck dig, Peter Jackson. Fuck dig, Peter Jackson. Hvad hedder det? Jeg vil lige forlænge til det, du sagde der, Jens, det der med, at for nogen kan du godt være, at der er nogle scener, som godt, eller nogle episoder, der godt kan trække lidt ud. Ja. For mig var det ligesom det skulle være. Og det er sjovt, fordi det er også det, der gør det så svært for et selskab som Marvel og Disney, det er at producere en serie, og så går alle glade. Det kan man ikke. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg har en travl hverdag, og ikke ser særlig mange serier, men når jeg så ser en serie, så er det, fordi jeg er glad for at se den, og jeg godt kan lide den. Derfor så elsker jeg at se en serie som Fav, hvor det er nogle karakterer, jeg er investeret i, jeg holder af. Buggy er, det tror jeg faktisk, jeg siger en af vores episoder, at Buggy er en af mine yndlings MCU-karakterer, hvis ikke han er min yndlings MCU-karakter, og det er altså MCU, så vi Cinematic Universe. Jeg elsker Sebastian Stan i den rolle der, og jeg elsker den udvikling, han har været igennem. At jeg kunne se de film, hvor han bare er med, bare for at få hans udvikling med. Men at se hans karakter i samspil med Wilsons karakter her, jamen, bare fikse en båd, er fucking afslappet. Og jeg bare sådan, giv mig en time mere af det. Ja. Det er fucking hyggeligt, det her. Måske er det i virkeligheden også bare, fordi det hele kommer ned til, at jeg vil gerne have haft en ekstra episode, fordi jeg tror også, i momentet, så synes jeg, det var fedt nok, udover lige det der med syvende, det var sådan lidt, you dicks. Men i momentet, så synes jeg, det var fedt nok, men samtidig, jeg tror ærligt talt, det er fordi, jeg bare sad tilbage efter episode 6, og var sådan lidt, jeg kan godt lige have brugt en ekstra episode. Jeg føler, der blev brugt lige lovligt meget på feel good fixing a boat. Men det er jo også, altså man kan sige, det er jo også både godt skuespiller og et off-screen venskab, der transcenderer til, altså igennem deres skuespil og alle deres scener sammen. Altså jeg vil ikke tro på, hvis der er nogen sagde, at de to, altså at Sebastian Stan og jeg havde hans navn lige for 2 sekunder siden, Anthony Mackie, at de havde hinanden off-screen. Altså det, altså man bliver søg på Marvel blablabla farve, og så får du 8 milliarder interviews med alle mulige medier, de har siddet med, og de har en fucking fest, når det er, de sidder, ligesom at, hvad hedder han, Chris Evans. Pratt, eller Chris Pratt og, og hvad hedder han, Tom Holland, de også har en mega fest, og de er sammen, eller Tom Holland og Jake Gyllenhaal havde en bromance, da de filmede Spider-Man. Altså, det er bare sådan, det kan godt være, at skuespillere skal spille skuespillere sådan, men det betyder bare så sindssygt meget, når de har en kemi off-screen også, fordi at man mærker det, og man har lyst til at være en del af den kemi, de har on-screen, som er det, jeg tænker, du refererer til, Lars, i forhold til den der bådscene. Jeg kunne også sagtens have siddet bare en time og set på dem bygge en båd og have den sygeste bromance. Ja. Nu har vi snakket meget om, hvad vi godt kan lide, men der er også noget, jeg ikke kunne lide, og det er faktisk det her med Agent Carter, der er der power broker. Og den grund til, at jeg kan lide det, er, for der var simpelthen ikke nok afsnit med hende. Det synes jeg egentlig også lidt. Det gik simpelthen for stærkt, fordi hun går fra at være love interest til Steve Rogers i filmene, til at være den her maniac i serien, altså skjulte maniac. Og jeg synes, hun er mega spændende i serien. Altså, don't get me wrong, jeg glæder mig til at se mega meget mere med hende. Problemet går bare derfra, kvæg mangel på spilletid i serien, til at tænke,
hvordan er hun kommet derhen? Ja. Jeg vil rigtig gerne have en sæson kun med hende i de der 5 år, hvor at under The Blip, hvor man ser hendes udvikling. Altså det er egentlig det, jeg savner nu. Jeg vil gerne have en ny Agent Carter-serie. Det har vi haft med Peggy Carter. Nu vil jeg gerne have den nye Agent Carter-serie. Det har vi jo ikke haft jo. Nej. Det er jo annulleret. Det er jo det. Men jeg kunne godt tænke mig at se hende i de 5 år der, for at få den udvikling. For hun er monster spændende. Hun bliver bare et irritationsmoment. Og det der er problemet, hun bliver et irritationsmoment for mig i serien, fordi jeg følger hende ikke. Ja, jeg har lige et supplerende, fordi det bringer 2 ting på banen for mig. Jeg er enig. De kommer meget let udenom hendes udvikling ved en eller 2 sætninger. Det er rigtig nederen at være på flugt i 5 år. Det er også derfor, jeg sådan sat min... Det var også derfor, jeg sådan satte min bets på, nej, hun er jo the right hand man til ja, Power Broker. Ja, præcis. Fordi der var simpelthen ikke... Selvom jeg synes, okay, i sidste ende, så er det jo et fedt nok twist. Men jeg tror også, igen, den der ekstra episode der, bare noget med hende, og så tror jeg, vil have sådan været... Så tror jeg også, du ved, så bare ikke behandle det som et twist, bare sige, nå, hun er the Power Broker, og så får man lige noget backstory, og for hvad for en person hun er nu. Ja, vi som siger, kan jo godt vide det, uden at vi nødvendigvis, at de 2 hovedpersoner ved det. Lige præcis. Men når du siger det der med, at det skal nok komme, sikkert, i Captain America 4, mit problem ligger i det er, at jeg synes faktisk ikke, at Agent Carter, den her nye Agent Carter, er en spændende karakter. Jeg synes, hun er for anonym, og jeg synes, hun er for almindelig. I min optik ville hun ikke kunne bære en hel episode for sig selv. Det ville hun ikke kunne bære. Hun ville ikke kunne bære en film, hvor hun er hovedpersonen. Hun er for meget en sidekarakter. Og de misser lidt chancen for at gøre hende til noget mere i den her serie her, ved bare at hoppe over, hvor gærdet er lavest, ved at sige, det har været nogle nederen 5 år, som en agent, der har været på flugt. Og hun risikerer jo at blive en big bad senere jo, ja, hvor vi ikke rigtig føler en skid for hinanden. Hun kommer nok i hvert fald til... I Captain America 4, du kommer nok til at spille en rolle, som er enten bad og bliver god, eller whatever. Det er det. Men ja, vi er der bare ikke helt endnu med hende. Sige, der skete et eller andet vildt med hende i mellemtiden, altså. Og hun var sammen med en fyr, som blev blippet væk, eller et eller andet. Bare et eller andet, som man får noget. Åh, hun hader hele verden. Vi så det i WandaVision. Ja. Altså, der havde vi hende her, hun hedder ikke Rambo, men det lyder som om, hun hedder Rambo. Og hende er Monica Rambeau. Der havde vi jo et flashback, hvor hun vågner op, og så er hendes mor blippet væk. Eller hun er blippet væk, og hun vender tilbage. Og så er hun sådan, hvor er min mor? Jamen, hun døde 5 år siden. What the fuck? Og rigtig god måde at bygge hende op på. Det mangler vi lidt med hende, Agent Carter her. Det var super kort, og det fungerede. Fungerede sindssygt godt. Det er jo det. Man kan sige det sådan, det er lidt den samme missed opportunity, som der er ved The Mandarin i Iron Man 3. Altså, det var også det. Jeg sad fysisk i biografen, jeg tror, det var sammen med dig, Lars, hvor jeg sådan simulerede et fad. Og så taber man det bare helt pisset på lort. Altså, det, Iron Man 3 er en mega fed film indtil det øjeblik der. Ja. For I tager Primus Motor, hovedskurken for Iron Man, og giver ham en kæmpe fuckfinger. Og så har man lidt den her, jeg har aldrig fået den set, og jeg ved ikke, hvordan jeg finder den, men den der lille kortfilm der med den rigtige Mandalorian, og alle synes bare, det er det fedeste i verden. The Mandarin, ja. Med Mandarin, som bare er det fedeste, ikke? Og nu kommer det her med, at nu kommer der en serie, hvor den rigtige Mandarin er med, hvor sådan, at nej, der er ikke nogen rigtig Mandarin, for det har I etableret her. Altså, I kan ikke bare bygge I am the Mandarin! Ja, hvor jeg siger, bare sådan, The Mandarin er jo en karakter i en tegneserie. Ja. Men det, sådan er det jo ikke. Altså, I kalder ham The Mandarin i filmen, så betyder det ikke, at der er en eller anden underskurk Mandarin, nej, som er i virkeligheden en rigtig Mandarin. Sådan fungerer det ikke. Det kan man... Altså, I har spildt jeres chance nu. Ja. Too bad, I har spildt den nu. Det er det. Fuck det. De lapper det lidt på en lidt uheldig måde. Ikke, men det er lidt det samme dig med hende her, ikke? Altså, jeg synes, hun er spændende, men det er ikke fordi, at hun bliver bygget spændende op. Jeg synes, hun er pisse irriterende. Jeg synes bare, at det her med, at man har den her hemmelige agent, altså i universet, er spændende. Du synes, potentialet er spændende? Potentialet er spændende, men jeg er helt enig med dig, Lars, at jeg synes, det er mega træls, og jeg vil gerne have klippet det hele fra i virkeligheden, fordi at hun bidrager ikke med noget godt til serien. Jeg tror også, også bare lige til den der med The Mandarin, den eneste måde i mit hoved, de kunne fikse det, det var, hvis Ben Kingsley, der spillede ham, vi troede var The Mandarin, hvilket var perfekt castet i mit hoved. Det er mega nice, han er ikke The Mandarin. Det er en ildsprudende menneskedrag, der ikke kan dø. Ja, det. Med flot hår. Med flot hår. Det er det, og jeg synes, det var bare noget mærkeligt noget. Ja, det er fandme ærgerligt. Det var også det, jeg lidt havde håbet på, vi fik ud af den der kortfilm. Det var, vi fandt ud af, at Ben Kingsley,
han var faktisk the Mandarin, for det ville være et Mandarin move, sådan at sige, nej, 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 jeg er et eller andet random fucker. Sådan et, what, what, nej, jamen, jeg var her og hygger mig. Ja. Det kunne have været den bedste måde at fikse det på i mit hoved, sådan, fordi så får vi lov at beholde Ben Kingsley som en af de fedeste Iron Man-skurke. Men også bare, jeg tror, vi faktisk har snakket om The Mandarin før. Det er bare, den måde, de bygger ham op på i traileren. Så irriterende. I filmen, det er bare sådan, det er godt, det her. Some people call me a terrorist. I consider myself a teacher. Lesson number one. Heroes. There is no such thing. Altså, I tager en tegneseriekarakter, som har asiatiske rødder. I gør ham til noget mellemøstligt, og gør ham til en terrorist. Det er bare sådan, hvor er det bare så aktuelt, som noget som helst skulle være. Og så, ødelægger det. Og bygger det op med, altså fra, at han har, altså Iron Man har, eller Tony Stark har PTSD, og fanget, og altså hele 2/3 af filmen er bare sådan noget, og så har vi jo den her hovedskurk her, som han har bygget op fra starten af, som er klassisk Marvel, ikke? Hvor man sidder og tænker, I er så tæt på at lave noget, der er rigtig lækkert, og så kaster I noget Marvel-lort ud over det. Lige præcis, så. Til sidst det er slet ikke det, vi snakker om. Og kaste gylde efter publikum i stedet for. Ja. Så, og jeg ødelagde noget rigtig fint usynligt porcelæn. Så, ja, det gjorde faktisk, inde ved BioCity, når du synes biografer. Ja. Jeg kunne godt tænke mig, vi har faktisk været lidt inde på det, så det falder lige til højre ben at snakke fremtiden. Men jeg kunne godt tænke mig, at vi så specificerer det lidt til fremtiden for Captain America 4. Er det rigtigt forstået, at vi alle sammen er lidt enige om, at den her, den bygger op? Der kommer ikke en sæson 2, den er bygget op til Captain America 4. Ja. Hvad er jeres tanker omkring det, som nu har I nævnt lidt, men kan I prøve at uddybe lidt, hvad se frem til Captain America 4? Er det den rigtige måde at gøre det på? Må jeg starte, for så vil jeg kaste noget til eksperten. Ja, det gør du bare. Jeg føler jo, at vi har fået Captain America 4, hvis jeg skal være helt ærlig. Ja, ja. Altså film, det her, det er jo endnu mere end WandaVision var en sitcom, fordi at den prøvede at være en sitcom. Det, altså, Favre prøvede at være en film over 5 timer, eller hvad, 45 minutter gange 6, det ender med at være. Altså, det er jo en 4,5 timer. Det er jo, hvad den prøver at være. Ja. Altså, så man skal egentlig bare, i virkeligheden, så synes jeg bare, at man burde kalde den, altså det kan man ikke kalde den Captain America 5, vel, men det, altså sådan underforstået er det jo Captain America 5, som bliver en film, som jeg ser lige så meget frem til, som jeg så frem til den her. Den har jo filmkvalitet over sig, tv-sæt, som vi også snakker om i første afsnit. Men det, der også måske også er ret fedt med den her serie, det er, at nu slipper vi for, at Captain America 4 er en beginning-fortælling. Den har vi fået. Der var 6 episoder, så nu kan vi faktisk blive kastet midt ind i et fedt plotline med nogle etablerede karakterer, med en etableret Captain America, der kan blive udforsket noget endnu mere i den næste film. Vi slipper for den kedelige etter. Nu får vi 2'eren, ja. Som er så 4'eren, som burde være 5'eren. 5'eren. Er I med derude? Ja. Det tror jeg også, du ved. Jeg tror, jeg vil være meget enig i det der med, at det er nærmest en Captain America 4, det her. Ja, og jeg tror også bare lidt, det bliver meget interessant at se i fremtiden, fordi at der er alle de der ting, der bare kan samles op på herfra. Jeg håber personligt, jeg tror ikke, at det kommer lige på den måde, men jeg går sådan virkelig krydser fingre for, at vi får de der, US Avengers, Stark Avengers, hvad man vil. Og at man sådan kan få, nu har vi John Walker, US Agent, så kan vi få en ny Iron Patriot, så kan vi få, måske endda, have de her volderfede karakterer involveret, som kan byde på, egentlig en rigtig fed, sådan nærmest ny Civil War, uden at være Civil War, hvor det bliver sådan, du har dem, der gerne vil redde menneskeligheden, og så har du dem, der gerne vil redde, eller der gerne vil agere i USA's interesser, og måske lave noget, witworks, eller hvad det nu man kalder det der, sådan noget nasty assassination og undertrykke et land for at få profit, et eller andet. Som i sidste ende, det ser man, men det kunne være fedt at have det der, din der afspejling af National Avengers, International Avengers mod hinanden. Må jeg stille dig et spørgsmål, Jens, fordi at i første afsnit bliver der sagt noget, jeg tror, det bliver gentaget i anden afsnit, og det bliver brugt mega meget promoveringsmateriale for farve, træenigheden.
eller jeg ved ikke, om de kalder The Trinity, tror jeg. De kalder Super Soldiers, Wizards... og aliens. There are no wizards. It's a sorcerer. Yeah, it's just a wizard without hat or something. Og så har vi aliens. Hvor at det, jeg tænker lige nu, det er, at vi får alle tre på samme tid, der kommer til at få hver sin kæmpe film. Vi har din nye Civil War, som er super soldiers og mennesker på jorden, ledet af Falcon Captain America. Så har vi aliens, som bliver, hvad hedder det nu, Guardians of the Galaxy 3, og det bliver Thor, Love and Thunder. Yeah. The Skrulls og de her ting her, som jeg ikke er helt sikker på, nej, kommer til at have relation til det egentlig. No, okay. Der vil jeg nok hellere kalde den, at de kommer til at være sammen med, hvad hedder det, WandaVision, og hvad hedder det, nej, det ved jeg, den her, nej, det kan godt være, du får ret i den. Det tror jeg, fordi de er meget med Samuel Jacksons, Nick Fury. Min teori har også den med, men Skrullsen, du må gerne få Skrullsen ud i rumvæsenet. Og så kommer vi til at få The Wizard, som bliver den her Doctor Strange med Spider-Man og Multiverse of Madness, hvor at WandaVision også er med. Og så som får deres store film til næste år. Og så har vi nemlig lige præcis basen i midten med Samuel Jackson og Steve Rogers, for where is Steve Rogers? I thought he was on the moon. Ja. Og moon er ikke månen, men er den her rumstation, de har, som vi ser i slutningen af Spider-Man, eller på Square-scenen Spider-Man, hvor vi har Samuel Jackson, eller Nick Fury, og vi har Kobe Smulders, hvad hedder hun nu? Agent... Nu har jeg lige glemt den. Ja, Kobe Smulders karakter. Og vi formentlig har Old Man Steve Rogers. Ja. Tror du det? Det kunne jeg faktisk godt forestille mig, så, fordi så alle spørger, hvor han er henne. Ja. Men nej, det bliver jo sagt i farve. Altså, he's on the moon. He's on the moon. I thought he was on the moon. Det er jo det. Spændende. Det er vist bare, at Chris Evans har været ude og sige rimelig tydeligt, at han kommer ikke tilbage. Men det kan selvfølgelig spille CGI for galleriet. CGI Old Man Evans. Ja, men også ligesom Tom Holland. Nej, Tobey Maguire og Andrew Garfield ikke med i den her Spider-Man. De ser mig bare lave... De er bare på set for at se mig spille Spider-Man. Er det sjovt, at det var sådan... Meld nu bare ud for helvede. Sådan, Andrew Garfields faste stuntman er blevet set on set. Dr. Octavius fra Spider-Man 2 er med. Den spanske Electro er med. Electro er med for Amazing Spider-Man 2. Og så den spanske dubber for Tobey Maguire. Står lige på en IMDb, han er med i den her film her, hvor man sådan, sig nu bare. Yeah, det er ingen hemmelighed. Og de der leak, der var sådan noget leak crew accessories, hvor der var et billede af Andrew Garfield og Spider-Man og sådan, ja, stop. Men det er min teori. Det er meget super op. Måske, altså, med højst sandsynlighed, er det jo det, der sker. Ja, nu har jeg også ret i. Men hvad tænker du om det? Altså, det var, jeg vil ikke engang kaste noget til dig, Jens. Jeg tror faktisk, jeg synes faktisk, det er en pissefed teori, og jeg vil gerne se det ske. Det her er episoden, hvor vi bare roser Morten. Ja. Morten til buksen af, jeg skal lige kysse den lidt. Jamen, det er, jeg synes... Ikke så meget. Men ikke så meget. Men det er jo ikke... Not to be gay, eller noget. Men alligevel lidt. Ja, men det er... jeg tror, det kunne være så fedt, fordi at det kunne bare være en fedt punkt at koble det hele sammen og have den her Starbase-agtige ting. Hvad hedder det? Avengers Starbase, Shield Starbase, kald det hvad man vil. Hvor der har vi aliens, hvor vi har... som sagt, både Guardians of the Galaxy involveret, men det er måske Captain Marvel også, og noget forskelligt, og Thor og så videre. Som jeg glæder mig helt vildt meget til den næste Thor-film. Mm-hmm. Det er en af mine yndlingsskurke, der er blevet annonceret. Gore, The Godslayer. Det var Christian Bale. Christian Bale. Jeg er mega hype, det vil jeg bare lige nu at sige. Ja. Jeg tror, det kunne være, som du også siger, fedt at have i det her. Og på jorden har vi sådan noget som Sam Wilson og Bucky Barnes og en masse... den klassiske S.H.I.E.L.D.-ting, vi har set førhen, den kan stadig blive holdt i live. Og så har vi, du ved, via det. Og så har vi jo Wizards, som netop er... Eller Sorcerers, som netop er Doctor Strange og... Wanda. Doctor Strange med WandaVision og... Og alt det her multiverse, som Spider-Man også kommer til at være ind over, fordi at han altid er ind over noget multiverse-halløj.
Ja, det er mest Doctor Strange, men det er altså Spider-Man, det går ud over. Det er Spider-Man, det går ud over. Men også, jeg synes også, både krummerne, altså det her, det bliver bare filmhulen, bliver det nye film theory, bare på dansk. Fordi at man kan sige, det er også, hvis man ser på karakterrelationerne fra Infinity War og Endgame, jamen Spider-Man er med Doctor Strange, for eksempel. Thor er sammen med Guardians of the Galaxy, de kommer så også til at være, altså Guardians of the Galaxy kommer til at støde ind i det, er med på, og så har vi jordfolkene, altså så allerede der får vi etableret rent bare sådan karakter forholdsmæssigt de tre entities, det bliver sagt i farve i de to første afsnit, og det bliver sagt i fucking promoveringsmaterialet som noget, man skal huske. Husk nu, de her tre entities, som kommer til, eller de her tre grupper, som vi kommer til at arbejde videre med, og de kommer alle sammen til at få hver deres store Infinity War-film, og så mødes de alle sammen til at skulle besejre Galactus, som er en af den næste gigantiske skurk, som er endnu mere cray-cray end Thanos. Boom. Det er den 27. april 2021, klokken 17:12. Og du er anholdt. Og du er anholdt, Morten. For at spoil. Og du er blevet savsøgt af Kevin Feige. Disney needs you to shut up now. Ja. Nu er vi sådan set nået til vejs ende, og fordi vi pralede med, at vi ikke er ligesom andre medier, vi anmelder ikke en film, eller giver ikke en vurdering på en film, eller en serie, før den er slut, så føler vi, at det er, nu er den slut. Vi kan godt kan prøve at rankere slutter den. Marvel nogensinde? Nej, det gør det nok ikke. Probably det not. Gør det nok ikke. Og vores vurdering går, uanset om det er serie, eller tv, eller film, eller whatever, så går den fra VHS-bånd på loftet, bare stream den, køb den på Blu-ray, eller i Hall of Fame. Hvem vil ligge ud? Det gør jeg så. Jeg placerer den i køb den på Blu-ray. Jeg synes, den går rigtig fint i tråd med de tre foregående Captain America-film. De fungerer sindssygt godt. Der er ikke nogen af dem, som er du ved, det svage led, som Iron Man 3 er. Jeg kan rigtig godt lide Iron Man 3, den er super underholdende, men det er klart det svage led i alt, der har noget med Iron Man at gøre. Hvor jeg synes, der er det bare tre solide film. Et af den, der er mest sin egen, kontra Winter Soldier, Civil War, og så den her farve her. Der er det klart, at Russo Bros, de lagde en stil med Winter Soldier, og så kører man ligesom derfra, man har fundet ud af, hvilken Captain America det skal være. Men det betyder ikke, at etteren ikke står godt. Så jeg synes bare, jamen de er alle sammen købt på Blu-ray. Jeg vil sågar sige, måske Civil War eller Winter Soldier er måske lidt mere end det. Noget Steelbook Edition eller et eller andet. Så synes jeg også, farve står rigtig, rigtig fint som købt på Blu-ray. 100p. Den vil jeg gerne... du må få lov til at afslutte med, Jens. Den vil jeg gerne lægge mig op af. Jeg vil sige det sådan, at de to Marvel-serier, vi har fået nu, Canon Marvel-serier, der står WandaVision stærkere for mig, end den her gør. Men det er også to meget, meget, meget radikalt forskellige ting, de giver. Men isoleret seriemæssigt vil jeg anbefale WandaVision, for det, den gør anderledes og nytænkende, hvor at farve falder lidt tilbage i den klassiske Marvel, hvad kan man sige, fortællerstil, som vi kender den. Ja. Selvfølgelig med endnu meget mere karakterudvikling og bla bla bla. Men af de to, der vil jeg anbefale WandaVision standalone i hvert fald, og jeg er enig med en flad, klassisk køb på Blu-ray. Jamen, jeg tror sgu, jeg er over i det samme. Jeg synes også, det er en køb på Blu-ray. Det er en monsterfed serie. Og den er helt klart værd at se. Og den er en fed fortsættelse til Captain America-filmene. Jeg vil dog også sige det der med, at WandaVision står bare bedre på egen fod. Den, nu hvor hele serien er ude, og det er ikke kun, at du ved, man får lov at se 20-25 minutter om ugen, så er WandaVision, du ved, det er sgu der, hvor den er, hvis det er sådan, hvis man skal sammenligne de to, men de er radikalt forskellige. Det skal man nemlig se som en Captain America 4-agtig. Ja. Men den er, igen, buy it on Blu-ray. Det er fedt. Den er ganske god. Må jeg bare lige knytte en kommentar? Fordi ja, det er en 4 timers lang forfilm til 4. Ja, 4,5. Hvad hedder det? Plus 4 timers credits. Nej, 6 minutter. Hvad hedder det? Fordi det har vi egentlig ikke snakket om, fordi at WandaVision i de første afsnit i hvert fald, for den bliver også længere til slut jo, men i hvert fald i første afsnit er en halv time, eller 25 minutter, og så 48 minutters credits, hvor den her, den er jo solid 45 minutter plus, hvor at for mig gav det sindssygt god mening, fordi vi skulle have den her episke kampscene hver gang, fordi at hver
hvert afsnit var en minifilm uden afslutning. Ja. Ja. Hvor at det havde WandaVision, ikke? Men det prøvede også at være noget andet. Men hvad synes I om spilletiden på den her... Altså, vi har snakket om, der skulle være et afsnit mere, men længden på afsnittet, hvad var pacing? Hvordan var det for jer? Bogstaveligt talt ikke mærke forskel, altså forstår mig ret. Mm. Det var ikke sådan, jeg følte, at den er tre kvarter, den er den anden kun en halv time. Jeg var sådan, når jeg ser tilbage på det, der føler jeg har brugt den samme tid hver eneste episode. Ja. Det vil jeg også sige. Jeg kunne ikke faktisk, jeg kunne reelt ikke mærke nogen forskel på... Du ville gerne lige have haft 30 sekunder mere i forhold til dragten i afsnit 5. Ja, ja. Det vil jeg gerne. Men udover det, så kan jeg ikke rigtig mærke forskellen på, på sådan længden af episoderne. Jeg føler ikke, at det var for kort. I princippet føler jeg ikke, det var for kort, og jeg føler heller ikke, det var for langt. Så det synes jeg egentlig var ganske fint. Jeg er ked af det. Jeg har faktisk en ting mere, som jeg synes er ret væsentligt at snakke om. Lars, da vi snakker Infinity War, mener jeg, at vi nævner det her første gang. Nej, undskyld, ikke Infinity War, da vi snakker omkring Black Panther, ja. og der bliver frigivet det her vibranium til resten af, hvor vi bare sidder og tænker... Det fulgte det aldrig nogensinde op på, gjorde det? Ja, det gør jeg så nu jo. Ja, men jeg mener, det gør de jo så nu jo, og det er det, der er min pointe. Det er, at i afsnittet, der snakker vi om det her med problematikken ved, at nu har I frigivet vibranium til verden. Hvorfor har alle Avengers ikke et vibranium suit? Fordi uanset hvem du er, så er det en fordel for dig. Yep. Det er ekstra beskyttelse, og det har energiabsorption og tilbageslag. Bare sådan lidt, uanset om du er en fyr nede i Netto, eller ikke er der noget galt det, eller om du er Captain America, så vil du rigtig gerne have sådan en suit, tænker jeg. Fordi at, fuck, at du kan blive skåret lidt i, at Thanos er svær uden suit. Giv Captain America et suit, og hele Endgame så betydeligt anderledes ud. Ja. Altså, og så ved jeg godt, at de forsvandt og sådan noget der, men Wakanda og Vibraniumet er ikke det er altså også semi-levende, men altså, det er der stadigvæk. Brug de 5 år, lav Vibranium suit til hele banden, boom, Thanos, fuck dig, tag hjem. Ja, det er et issue, de ikke har der er ikke nogen problemstilling til det endnu. Præcis, og det begynder de så nu ikke, fordi i forhold til power level, så ikke, så var Falcon, han var sådan rimelig underpowered, fordi han ikke var noget superhuman, men nu har han fået Wakanda-vinger, og han har fået en dragt, der er levende, og han har Red Wing, som ligesom støtter ham her. Så sige nu powermæssigt, at han er ikke en super soldier, men han er deropad nu powermæssigt. Så er på linje med de andre. Hvor jeg sådan sidder og tænker, at der er flere af de her karakterer her, hvor det bare sådan lidt, Iron Man, han fik sin nanosuit, som også var mega stærkt. Men giv nu bare alle, altså man sidder og venter på, hvorfor har alle ikke bare fået noget vibranium, armor, weaponry, til at fucking bare flække alt og alle. Yeah. Det er lidt dem, jeg sidder tilbage med, og nu dem begynder de lidt at køre på nu, og jeg forventer rent faktisk, at man arbejder videre i den retning, så flere og flere karaktererne. Thor giver det måske knap så meget mening, fordi at, ja, han er Thor. Altså, der er nogle af dem, hvor man så tænker, okay, det giver måske knap så meget mening, at de får det, men ellers så skal alle, der ikke er superhumans, have noget vibranium for ligesom power level-mæssigt at få dem op på deres niveau. Fordi at nu begynder alle, også tilfældige mennesker på gaden, at have superkræfter, det er det, vi sagde i den her. Jamen for at vores rent faktisk superhelte kan være med, så bliver de nødt til at have noget også. Team Vibranium. Team Vibranium. Spider-Man Vibranium suit. Sådan. Altså ikke, at jeg vil se det. Nej, men... Men hvor jeg sidder og tænker, han kunne også godt blive stærkere ved at få det. En forklaring kunne ligge, at det er fordi Vibranium er tykt materiale, derfor så er det ikke så smidigt. Nå, det ødelagde Black Panther, ved at han havde det der helt tæt siddende Vibranium, der bare kunne... Han kunne have det på sin arm, og så kunne det folde sig ud hele kroppen af ham. Yep. Eller en halskæde, men ja. Jeg er en halskæde, det sådan, det var. Så er noget, vi vil vejse den, tror jeg. Jens Mosholm, tusind tak, fordi du var med i dagens episode igen. Tak, fordi I vil have mig. Altid. Altid en fornøjelse. I er så dejlige. Ah, fantastisk. Og det er dejligt lige her i solen også. Ja, det er virkelig lækkert. Så hvis jeg har hørt fuglefløjt og så videre, så er det altså, fordi vi sidder udenfor. Det vil jeg altså opleve de næste mange episoder, fordi snart muligheden er der, så sidder mig og Morten altså udenfor og brænder. Ja. Det kan jeg godt forstå. Det er fandme rart. Ja, især den her boble, du har hjemme hos Morten. Vi var Filmhulen. Vi er jeres faste værter, Lars Aarbom. Morten Dolberg. Og vi er til at filme på sociale medier. Facebook, der er det bare Filmhulen. Og så på Instagram, der er det også bare Filmhulen. Eller hos Filmhulen, det bestemmer I selv. What? Ja. Det var alt for dagens afsnit. Hej. Stop dawdling and take down that walker.